Hej og velkommen til mig og min vinoven. Og som I ved, så laver vi nogle gange lidt mad. Og nu er det jo blevet dejligt koldt udenfor, og vi kan mærke, hvordan at efteråret det bare nærmer sig. Så vi tænkte, en rodfrugtssuppe må være en dejlig ting. Først viser jeg lige vores ingredienser, så kan jeg vise, hvordan vi samler den. Men jeg har valgt at købe lidt forskellige rodfrugter, og man kan jo bare gå ned. Det er jo ikke en dyr ret at lave. Du kan gå ned og købe nogle blandede poser med lidt forskellige rodfrugter i. Men jeg har lidt persillerod, lidt pastinak, gulerod og lidt rødbeder. Og rødbederne de farver altså suppen, men det gør ingenting, for det giver en rigtig, rigtig god smag. Jeg har godt med hvidløg. Man kan bruge lidt forskellige urter. Jeg har en lille smule rosmarin, jeg har lidt timian. Lidt citron til lige at smage til sidst. Jeg kan godt lide, at der kommer lidt hønsefond i, og når jeg laver kylling herhjemme, jamen så tager jeg altid lige og skrovet bagefter og koger en lille fond på, så jeg har altid sådan en fond liggende. Man kan også bare købe en super lækker terning nede i et lokalt supermarked. Vi skal bruge lidt havsalt, en lille smule smør, som vi bruner af, så det giver lidt nøddesmag til. Der er selvfølgelig græsk og kerner, som jeg synes der er super lækker for at give det sprøde element. Bare sådan nogle her, hvor jeg lige rister af ind i ovnen. Jeg kan godt lide lidt chili. Det kan være ganske almindelig chili. Det kan også være lidt piment espelette fra Baskerland. Det er virkelig godt. Lidt god olivenolie til lige at riste tingene i. Lidt sort peber. En græsk og kerneolie, som viser, hvordan det lige pynter med til sidst. En ret intens olie, som smager super godt. Jamen, det er simpelthen ingredienserne. Jeg vil hakke det, og det vil sige, at min kone har bagt et lækkert brød på en surdej, som vi skal have til, så det bliver virkelig lækkert. Vi er tilbage lige om lidt igen. Det første vi gør, det er, at vi putter en lille smule smør ned i brødet. Og grunden til at gøre det er for ligesom at lave en bund, bare en lille sød klat. Og jeg vil gerne have den brunet af, for det giver sådan en nøddeagtig smag, så den bruner simpelthen lige en lille klat smør ned i bunden her af gryden. Så det er fantastisk, men det giver en virkelig, virkelig lækker dybde. Så, og det er vigtigt, at man gør det aller først, for ellers får man simpelthen ikke den her brunede effekt ud af det. Så man kan se, at det skal simpelthen ned og stege hernede, så man ikke får det brunede af. Man kan sige, at det må ikke branke. Det skal kun lige have den her hurtige afristethed, hvor den lige skummer op. Og bliver lidt gylden i det. Det giver en helt, helt fantastisk smag til sådan en suppe her. Det er næsten ved at være der allerede. Man kan se herovre i hjørnet, hvordan det allerede begynder at blive lidt gylden der. Sådan der, det bruser lige op, stille og roligt. Sådan der. Jeg kan lige give en lidt mere tryk på her. Og nu kan man se, nu begynder det brune at komme frem i farven her. Den smag, vi gerne vil have. Man kan også dufte den brune smør. Så hælder jeg simpelthen noget hvidløg på. Sådan der. Og lige hurtigt for ligesom lige at slukke den her brændthed, så får jeg helt nogle rodfrugter på. Pastinak, persillerødder ned ovenpå, så vi får slukket for den her bruning, så man ikke brænder det af. Det skal simpelthen bare lige være gylden her. Så rister jeg lige rodfrugterne ned i bunden af gryden, for det giver også noget smag, når de får lov til lige at riste af. Mange gange, hvis man bare koger det, så får du simpelthen ikke den her smag ud af rodfrugter, pastinak og basilikum, du gerne vil have. Når de bliver ristet, og lige får en lille gylden side, så får du en helt anden smag ud af det. Og det er vigtigt at gøre det. Man kan dufte hvidløgen nu, og pas i nakken hernede. Man kan se, at det begynder at få lidt gylden skær rundt omkring. Det er guld, simpelthen. Jeg synes, det er vigtigt, at man rister pas i nakken og basilie ud af først. Fordi der, hvor der kommer mest nødeagtig smag ud af gulerødderne, de er også gode, men de karamelliserer mange gange. Der får vi lidt mørkere suppe ud. De giver sødme til suppen. Så den vender jeg faktisk lidt i sidst. Den vil jeg ikke have ristet så hårdt af. Så er vi nået til, at vi har brunet det her pas i nakken og basilierød af. Så ryger jeg mine rødbeder i. Sådan der. Jeg må godt lige være med til at riste lidt af. Sådan der. Og så ryger jeg mine gulerødder i. Ja, de kommer i alle sammen.
Og igen, der er lige at riste lidt af her. Rigtig, rigtig godt her. Jeg vil gerne have lidt syre i, og hvad gør man, hvis man har syre i? Så snupper man det selvfølgelig en lille smule hvidvin i og blande ud. Sådan der, det giver en dejlig blød syre. Man skal lige have brændt alkoholen af i vinen også, inden man putter sin fond på. Sådan der. Der har jeg lidt timian fra haven. Det ryger i også. Jeg har lidt rosmarin. Jeg lader den ikke være i hele tiden. Jeg putter den lige i. Den er lidt stor, men jeg putter bare hele rosmarinstænden i der. Og så kan jeg fiske den op, så den ikke når at trække meget igennem. Det kommer selvfølgelig an på, hvor meget man kan lide rosmarin. Jeg synes, det smager godt, bare det ikke overlever. Sådan. Man kan simpelthen dufte alkohol nu. Når den er brændt af, så kan man putte sin hønseform på, og så lade det stå og simme. Eller lidt vand og en bouillonterning. Så er vinen ved at brænde af, eller alkohol på vinen, så nu putter jeg min suppeterning i. Man kan købe sådan her. Jeg har sådan en suppeterning her, så den ryger ned. Og hvis det ikke er væske nok, så kan man jo lige putte lidt ekstra væske på, men jeg synes, der er nok i den her. Hvis man bruger en bouillonterning, så vil man nok lige putte en lille smule vand ved også. Men så skal det bare stå og hygge sig her. Så putter vi låg på og venter på, at de bliver møre og dejlige, så vi kan blende dem og montere dem med lidt creme fraise 38. Så er tiden kommet til, at vi skal til at blende vores suppe. Suppen har stået her og boblet i 3 kvarter, vil jeg nærmest sige. Og den er virkelig, man kan altid putte lidt vand ved eller lidt fung ved, hvis man synes, den er for tyk. Men nu kan man virkelig se, hvordan frugterne, de er møre, lækre. Jeg smager den til, inden jeg blender den, fordi jeg godt tænker mig lige at få lidt salt eller peber, så den er rigtig godt godt ud. Og jeg glemmer at sige, at jeg putter faktisk også lidt chili i til at starte med. Så nu vil jeg blende, og det larver måske lidt. Så, og det er vigtigt at blende den i god tid, så man virkelig får en glat suppe. Så det er simpelthen bare en startblender, og så ned i suppen. Vip lige gryden lidt, og så går det bare i gang. Det tager lidt tid. Det tager jeg for rigtig gang. Så, nu har jeg blendet suppen i 5 minutters tid. Og virkelig givet den måske 7 minutter. Og den fortjener at blive blendet og blendet og blendet og blendet og blendet. Og nu begynder den virkelig at have en sammenhængende glat konstruktur. Så, vi anretter lige om lidt. Jeg har ikke monteret den, så den er fuldstændig ren. Men vi skal have en lille smule creme fraise i midten her til at creme den med. Ristede græskarkerner, ristede ved 140 grader i ovnen. En lille smule olie med salt. Dem drysser vi cirka lidt rundt her. Sådan her. Jo. Som og smager rigtig meget. Jeg har en flot farve og giver en rigtig flot struktur i suppen her. Sådan her. Og så bare et godt hjemmebagt brød til. Velbekomme. Velkommen til Bavs. Nu har vi lige spist en masse lækker mad, som Martin har lavet. Kommer nogle pictures? Det gør der. Det bliver så godt.
Det var så godt. Det er det. Men så skulle vi prøve min lille drikkedrøm her. Mm. Det var at drikke en ren Grenache-vin fra Fakta til den nette sum af 50 kroner. Det er så til gengæld ikke på tilbud. Det er den faste... Undskyld. Det er den faste pris. Ja. Det er en fransk vin. Og det er helt nede på det niveau. Det er en Vin de France. Så det er... Ja. Det kan ikke være mere... Det kan ikke være mere... Down to earth. Down to earth. Og det er en 2020'er. Så den er også forholdsvis ny. Det er en coronavin. Ja. En Jette de Corona. Ja. Jamen, crazy nok. Jeg står her, der er noter af strawberry og raspberry. Ja. Dark, dark red. Ja. Og det er noget helt andet, end det vi har smagt tidligere. 15%. Ja, der er guffe i det her. Der kæft. Ja, der. Og grund til at valgte den er jo, at det er en sucker for rune vine, hvor det er, at man jo tit blander Syrah, Grenache, Mourvèdre og ja, nogle andre sammen. Men Grenache er en stor del af de her rune vine. Mm. Og jeg elsker rune vine. Og derfor så kunne jeg godt tænke mig at prøve at smage den her Grenache 100% for ligesom at finde ud af, hvad er det, den smager af, ja, den drue her. Prøv at se, det er sjovt, når man kan simpelthen se, hvis du gør sådan, at du skubber gardinerne op, ligesom alkoholprocenten, den push, de kører sådan opad. Shit. Den er 15%, ja. Jo mere vi gør det her, desto mindre procent er der i. Det ved jeg ikke. Altså, det dur der ikke. Ja, virkelig, virkelig power på. Ja. Fed vin. Fyldig ja. Vin. Ja. Der er noget power, når du snuser ikke. Ja, det er sindssygt, mand. Sindssygt, mand. Det er jo... ja. Den er jo den er godt ildet, den her. Den har fået al den luft, den skal have. Den har en dejlig næse. Den har en, ja, det har den. Den er mega kraftig, den her. Det er okay, der er mange små fluer. Det her, det er jo, altså, når jeg dufter sådan her, så tænker jeg på, om det her er Frankrigs svar på Tempranillo. Ja, måske. Jamen, jeg ser bare tænker på, altså Tempranillo er også super koncentreret. Altså, det kender vi jo for alle Rioja og Ribera del Duero og vin og så videre. Men jeg synes, den her drue her, du har smagt ren Syrah-vin, ja. De smager også som regel godt, men altså bestemt, en bestemt type vin, den her, den er sørmekraftig. Den er mega kraftig. Jo, jeg har smagt for de varmere lande, ren Grenache fra blandet Australien, som også har det her, de har noget lidt varmere miljø, ikke? Okay. Og det minder mig rent faktisk om noget Syrah, jeg har drukket på et tidspunkt. Gør den her det? Nogle vine, som hed Eleven's Hour fra Australien. Sindssygt god vine. Ikke at sammenligne på den måde. Det er nogle vine, som er en super, super høj kvalitet. Men når jeg ser dufter til dem, så kaster det mig tilbage på en eller anden måde, hvor jeg siger, der er nogle noter af det her, hvor jeg siger, ren Syrah. Ja. Eller ren Grenache, men er, som gør, at jeg kommer til at tænke på det. Okay. Undskyld, skål med vino, men forresten. Skål. Skål ud. Det har en meget bestemt smag. Den er meget frugtig. Der er lige med sådan et lakrids over den. Ja, det er der nemlig. Ja. Er super koncentreret. Super koncentreret vin, altså helt vildt. Og jeg siger, jo, det er super godt det her. Det er det. Det er flot, det er lækkert, det dufter dejligt, det smager godt. Det er bare en vin, hvor man siger, du bliver vinmæt lynhurtigt. Ja, ja, det er rigtigt. Den er rigtigt. Meget intens. Den er mega intens. Men når du tænker på den, ikke? Ja. Og så smager på den, så er det ikke en vin, som er dårlig. På ingen måde. Og der står altså, også, som jeg selv skriver her, jeg skulle lige til at sige det, det skal være til grillet, roasted meat. Og det er til tung mad. Det er en madvin, det her. Det er virkelig en madvin, ja. Chili con carne-vin. Ja. Helt klart. Altså, ja. Fuldstændig. Noget, hvor der er noget power i. Skrællet og chili, ja. Til en halv triller. Jamen, det er crazy.
Altså, det er ikke på samme niveau som, som de andre men nogle gange... brødrene, men altså, igen... Den, og nej, du hører, de, de ligger på, på et helt andet niveau. Det er jo ikke sammenlignet, hvad det hedder, og de havde mere... Det her, det er powervin, måske til den... De havde meget mere finesse. Voldsomme side, hvor der er ikke så meget finesse, det er bare... på. Lige præcis. Men god vin. Ja, det er det. Det er det. Men du har ret, man kan faktisk ikke... Jeg tror ikke, man kan drikke en halv flaske. Det kan du ikke. Altså, jeg tænker, at det... Jeg kommer til at tænke på, at jeg sidder og drikker engelsk lakrids. Altså. Ja. Frugtig engelsk lakrids. Ja, det er virkelig... Det er vildt. Ja. Men, nå, men... men sindssygt, man kan. Ja, så det var sjovt. I Fakta kan I få den der Detective 100% Grenache Paydoc. Det er sgu sjovt. Ja. Og her i det næste stykke tid her, der vil vi prøve at gå på opdagelse ude i supermarkederne og se, hvad det er for nogle vine, man kan få derude. Og det er sgu sjovt. Nu kører jeg rundt i hele Danmark der, så kommer jeg jo ind til nogle lidt sjove, og det går du også. Ja. Ja, ja. Så er det sjovt nok at komme ind i en eller anden lille flække, superbrus, whatever, og så se, hvad de har på de hylder der, fordi... Det er kraftigt med noget, at det har stået der i 100 år. Der står nogle spændende ting. Det gør der bare. Ja, det står nogle spændende ting. Ja. Så næste gang, der skal vi to komme med en vin hver, der ligger i mellem 100 og 150 kroner. Jeg ved, hvor jeg kører hen allerede. Jeg siger ikke til dig. Ja, nej. Jeg kender lige købmanden ude på landet. Ude på landet? Ja, det er måske ikke brugt ham ned i pris. Det gør heller ikke. Overhovedet ikke. Det kommer alle ikke til. Nej, det er sgu for god. Købmanden til. Ja, det kommer ikke til at ske, men han har mange spændende vine. Yes. Så 100-160 kroner det næste gang. I skal vide, at der går lidt rod i alt det her lige nu, fordi at i dag er det tirsdag. Den her ser I weekenden, tirsdag den 5. har vi i dag, så I ser det her i weekenden. Søndag kommer den her op nok. Og så kommer vores sidste Bourgogne-episode op næste torsdag efter, og så derefter... Der har vi så vores 100-150 kroners købmandsvin rundt omkring vores, hvad vi selv synes. Ja. Nå, men det var sådan set ordene for i dag. Håber, I har nydt Martins ret. Og er der nogle spørgsmål til noget som helst, kommentar, skriv. Altid. Husk at abonnere. Ja. Jeg skal jeg kan huske, at nu kommer det der. Så herover der skal man abonnere. Ja, nede i hjørnet. Håber jeg. Altså, hvis det er for omvendt, så bliver det bare træls. Men det er lige meget, så finder jeg ud. Ja. Og vi er super glade for alle de kommentarer, der begynder at komme. Tusind tak. Det er pisse fedt. Tak for alle jeres kommentarer. Og vi gør jo det her for sjov. Ja. Ingen kommercielle interesser. Og vi håber bare på, at I synes, det er sjovt. Det synes vi. Meget. Mega. Tusind tak, fordi I så med. Lige præcis. Vi ses. Skål derude. Skål derude. Skål, min ven. Skål, min ven.